Hvad synes I om mig? Jeg kender dig ikke rigtig, men du så nok ud. Jeg kender dig heller ikke rigtig, men jeg synes, at du ser sød ud. Stine Johansen, hvad synes I om mig? Synes du er rigtig dejlig at være sammen med? Synes jeg, du er rigtig sød og smuk. Jeg synes, du er sød, og jeg elsker at bruge min tid sammen med dig. Hvad er jeres livret? Pizza. Pizzabrød. Kender I hinanden fra? Skolen. Skole. Hvad laver jeg sjov? Vi griner rigtig meget. Laver den her video? Vi griner der aldrig snakket om. Hvor gode venner er I på en skala fra 1 til 10? 10. Hvis du ikke siger 10, så slår jeg dig. 10? Hvad skal I lave i weekenden? Hygge med min familie. Og projektopgave. Jeg skal til Vejen og aflevere en kattekilling, og så skal jeg til Tyskland bagefter. Melissa Meinbuer. Hvad synes I om mig? Jeg synes, du er rigtig sød. Du er som en lille søster for mig. Og hvis jeg snart har mere tid til hinanden, for jeg savner sammen med dig. Jeg synes, du er rigtig sød, og vi skal snart være sammen igen. Beskriv jeres drømmefyr, og jeg kan kun sige én ting. De ser bare lige Wonder væk. Eller i min vag. Åh! Jeg ved sgu ikke rigtig, hvordan min drømmefyr ser ud. Ligesom mig selv. Han ser lige i min vag. Ja. Kage, vs slik. Slik. Men ikke hvis det er min mors kage. Så mor, se den her. Er vi gode veninder? Clara spørger Melissa Meinbuer. Ja, Melissa, vi er rigtig gode veninder, hvis du er gode veninder med mig. Men altså, i mit hoved, så er vi rigtig gode veninder. Natasha Christiansen, hvad synes I om mig? I starten, da jeg kom ind på årgang, så snakker vi ikke ret meget sammen, men jeg synes, du er rigtig sød og rigtig sjov, og jeg griner meget sammen med dig. Ja, jeg synes, du er rigtig sød. Jeg har ikke haft sådan nogle sjove engelsktimer siden inden du startede i klassen. Stine Johansen. Hvor sød er på en skala fra 1 til 10? 10! Kan I forklare Einsteins realisation? Einsteins revolution. Nej, Trine. Vi har ikke ved at læse om det endnu. Tror du, vi er kloge, Trine? Clara Torstensen Christiansen. Hvad synes du om mig? Hvad synes du om mig? Du er en dejlig person. Så skriver Clara Torstensen Christiansen igen. Er dejlig? Jeg ved nu ikke lige helt. Lidt måske. Jeg synes, du er rigtig dejlig, Clara. Ja, det skulle du også være på. Natalie Guldhammer Hyldal. Hvad synes I om mig? Jeg synes, du er rigtig sød. Jeg er glad for, at du kommer ind i min klasse. Jeg håber, vi får mange flere gode timer, skoledage, frikvarter sammen. Jeg synes også, du er rigtig sød. Hvilken fag kan I bedst lide? Helt klart biologi. Helt klart biologi med Fritz. Bedst. Ja, jeg elsker idræt. Det er det bedste. Så spørger hun igen. Hvem er jeres bedste ven og veninde? Det er Malene Moster Jørgensen. Og så er det Natasha Vandborg Mathisen. Jeg er ikke rigtig min bedste ven. Det er jo Fritz. Min bedste veninde, det er hende, og så kommer Stine og Natasha bagefter. Min bedste ven har mig ikke snakket med lidt tid. Pernille Toft. Hvor sød er jeg fra 1 til 10? Jeg vil sige 10, for jeg synes, du er rigtig sød. Du er rigtig sød, når du ikke kaster salat i min BH. Jeg kender dig ikke, men du ser sød ud. Nutella-lavkage, vs chokolade-lavkage. Chokoladekage. Hvis min mor laver det, så er jeg ligeglad. Så mor, husk at se det her. Toft siger mit udseende fra 1 til 100. 99. Hedder det ikke 99? 99? Jo, 99. Jeg kan ikke have forskel på 90 og 70. Hvad synes du? Malene har ikke rigtig sådan set dig sådan rigtig i virkeligheden. Stine Johansen, kage vs is. Is. Min mors is eller min mors kage? Det bestemmer. Cola vs Fanta. Helt klart cola. Cola. Malene Moster Jørgensen spørger, hvor sød er jeg fra 1 til 10? 10. Woo! Mit udseende fra 1 til 100. Helt klart 200. 99,9. Wow. Jakob Kar. Kom med den her. Kar. Så sagt, du skal bare sige, mand. Jakob Karstensen. Så kommer der en masse anonyme spørgsmål her. Er jeg sød? Ja, det er du. Så hvem kan I lide? Malene. Clara, selvfølgelig. Forelsket. Hvad er jeres yndlingsdyr? Hunde.
hund, kat. Jeg kunne godt tage mig en kælegris. Det kunne jeg faktisk godt. Det kunne jeg faktisk også godt. Højst er jer. Det er jeg. Nå. Det er jeg da. Hvem af jer har den største BH? Malene. Har I hårene og armene? Nej. Nej. Hvilke børn vil I have? 1 eller 2? Ja, ligesom dig. Hvem tror jeg bliver rigest af jer? Nej. Jeg bliver rigest. Hey, hvorfor skulle jeg arbejde i Fakta? Du kan sgu ikke få dig en uddannelse, så du har lige sagt, at du sidder og griner alle timerne med Natasha. Hvis I skal date fra jeres eget køn, hvem skal det så være? Malene? Clara. Hvor gammel vil I være cirka, når I skal have børn? Jeg skal ikke føde mine egne børn, jeg skal adoptere børn, der er blevet tvangsfjernet. Og jeg skal først have min uddannelse, så det ikke tager på min uddannelse. I don't know. Hvor gammel er I? 16? Nej, 15. 15. Er jeres idoler? Du har et gæt. Ja, du gættede rigtigt. Det var helt klart One Direction. De lækre drenge her. Selvfølgelig Emilia. Altså, nej, det var for sjov, ikke også? Ja, så er nogenlunde det samme, som hun sagde. Hvor mange kilo kan I cirka løfte? 230. 235. Jeg var bare slap ifølge hende. Hvor mange armbøjninger kan I tage? Tror du, jeg tager armbøjninger? Jeg tror, vi tager armbøjninger.